Snedronningen. Et eventyr i 7 historier af H.C. Andersen. Første historie, der handler om spejlet og stumperne. Se så, nu begynder vi. Når vi er ved enden af historien, ved vi mere, end vi ved nu. For det var en ond trold. Det var en af de aller værste. Det var djævlen. En dag var han i rigtig godt humør, til han havde gjort et spejl, der havde den egenskab, at alt godt og smukt, som spejlede sig deri, svandt der sammen til næsten ingenting. Men hvad der ikke duede og tog sig ilde ud, det trådte ret frem og blev endnu værre. Alle de, som gik i troldskole, fra en holdt troldskole, de fortalte rundt om, at der var sket et mirakel. Nu kunne man først se, mente de, hvordan verden og menneskene rigtig så ud. De løb omkring med spejlet, og til sidst var der ikke et land eller et menneske, uden at det havde været fordrejet i det. Nu ville de også flyve op mod himlen selv, for at gøre nar af englene og vor Herre. Jo højere de fløj med spejlet, det stærkere grinede det. De kunne næppe holde fast på det. Højere og højere fløj de, nærmere Gud og englene. Da sitrede spejlet så frygteligt i sit grin, at det får dem ud af hænderne og styrtede ned mod jorden, hvor det gik 100 millioner billioner og endnu flere stykker. Og da netop gjorde det meget større ulykke end før. Til nogle af stykkerne var knap så store som et sandskorn, og disse fløj om i den hvide verden. Og hvor de kom folk i øjnene, der blev de siddende, og så de mennesker alting forkert, eller havde kun øjne for, hvad der var galt ved en ting. Til hvert lille spejlgran havde beholdt samme kraft, som det hele spejl havde. Nogle mennesker fik endda en lille spejlstump ind i hjertet. Og så var det ganske grueligt. Det hjerte blev ligesom en klump is. Nogle spejlstykker var så store, at de blev brugt til rudeglas. Men gennem den rude var det ikke værd at se sine venner. Andre stykker kom i briller. Og så gik det dårligt, når folk tog de briller på for ret at se og være retfærdige. Denne onde lå, så hans mave revnede, og det kildede ham så dejligt. Men ude fløj endnu små glasstumper om i luften. Nu skal vi høre.